Vi har været ude i universet som to satellitter hver sin vej. Men lige om lidt, så er vi landet, og du lige i nærheden af mig. Sådan nogen som os har jo brug for en kæreste, og den kæreste havde jeg tænkt skulle være dig. Så sæt dig lidt, jeg vil jo lige ved at lære det, som en sti finder på rette vej. I 3 år så kører det, og på overfladen så ser det ud som om, at jeg klarer mig ekstremt godt, men det eneste jeg egentlig tænker på, det er bare, at jeg vil dø. Men det ændrer sig en lørdag morgen, hvor jeg helt imod mine principper er sammen med en fyr for anden gang, og vi ligger i hans seng, og solen strømmer ind i rummet. Og jeg er tynd, jeg er meget tynd og har ondt i maven, sådan, altså skrigende ondt i maven, og så spørger han mig, hvad der er galt, og jeg svarer, jeg håber bare, at jeg dør af det her, og så siger han, jeg håber aldrig nogensinde, at du dør. Det er første gang, at nogen siger, at de holder af mig.